Velkommen til Unibet Expert TV. Superligaen ruller igen efter en landsholdspause, og er det nu for Hobro, kan man måske spørge om, efter at de har fået en skidstart på sæson 2 i Superligaen. De møder AGF på hjemmebane. Med her i studiet i dag, Zack Egholm. Velkommen til dig, Zack. Et spiltip på kampen Hobro mod AGF? Ja, det er nu for Hobro. Det burde det være, men jeg tror faktisk ikke, at de for alvor kommer i gang. De har jo kun den her ene sejr på bogen i sæsonen indtil videre. De har hentet nye kræfter ind, særligt til en offensiv, hvor det i den grad har haltet. De har jo solgt Vilsom, de har Antipas, langtidsskadet. Så de har forsøgt sig med at hente nogle nye folk ind. Jeg tror, det er for tidligt, at de piker. Jeg tror, at de får et kryds ud af hjemmekampen mod AGF. Jeg ved heller ikke rigtig, hvem jeg skal tro på i den kamp efter sådan en pause, men jeg tror, at det er to hold, som har arbejdet lidt med det defensive aspekt i spillet, så jeg tror, vi får få mål under 2,5 mål, og det tør jeg godt kaste en 50'er efter. Jeg vil være mest enig med Zack. men jeg stod længere svinget med det her kryds, og så jeg lader mig altså lokke, at der ikke er ret langt fra Aarhus til Hobro, og derfor så forventer jeg, at der kommer rigtig mange AGF-fans, der tager turen op ad motorvejen. Og så lang tid jeg kan få over odds 2, og det kan jeg lige nu, jeg kan få odds 2-10 på en AGF-sejr, så tror jeg faktisk, at jeg vil tage 30 kroner og så kaste dem efter de vige. Jeg tror, at GF de vinder i Hobro. Vurderingen altså her for os i studiet, og Superligaen er i gang igen fredag aften. Hobro mod AGF.